er, at vi kender hinanden på grund af, at vi vokser op indenomkring, ja, indenomkring herinde i byen, begge to, og bare har hængt ud med folk, de samme folk, lige siden vi var små. Siden jeg har kendt Niklas altid, så har han altid lavet musik, og altid rappet. Jeg har altid vidst, at det er Niklas, han rapper. Koncert med Digital Mystics og mig og en, der hedder JSL, som står deroppe, og Høj, som er sådan generende for dansk dubstep. Og det er det, vi skal nu. I skal varme op for dem. Det skal være et eller andet, som kan bruges på en eller anden måde. Det kunne være en scene. Hvor at unge kunstnere, folk der har noget på hjertet, kunne komme op og lave det, de ligesom gør i et andet sted end bare på en eller anden café eller noget, hvor man ellers kunne optræde. Det var sjovt, fordi lige det var, han sagde til mig, det, han fortalte mig det om legepladserne, inden han sagde noget med hans egen idé var. Og så sagde han, så tag til Jamaica, så sagde han, jamen det var lige det. Inden for reggae-kulturen, der har det altid været udbredt at bygge sit eget lydsystem og have sin egen højtaler, man havde med rundt til fester og til arrangementer, og på den måde ligesom skabte sin egen fest. Det kunne være fedt at lave nogle ting, som var så holdbare, nogle højtalere, som var så holdbare, at de ligesom kunne stå i bybilledet, uden at blive her, du ved, smadret eller få hærværk eller sådan noget der. Jo, det er mega live, forstår du? Fuld rave, kan du følge, hvad jeg mener? Jeg har aldrig været i Jamaica før, jeg vil meget gerne derhen. Jeg har snakket meget med min mor om det og dit og dat, men det er bare fordi, vi ikke har haft penge. Hvis der er nogen, der spørger mig her, som du godt kan se, at du er ikke dansk, eller du er ikke helt dansk, eller du ser lidt anderledes ud, hvis du spørger, når hvor kommer du fra? Ja, men jeg er halv Jamaica, så Jamaica, det er altid, du ved. Det er ligesom, det der, hvor jeg er fra. Så er jeg her fra der på København, ikke også? Men så er det der, hvor jeg er fra. Sådan blå. Let's go.